Pia. Hej. Hvor var din fede fest i fredags? Jeg prøver at se de her billeder her. Ja, jeg har også nogle mega gode billeder. Jeg tror, jeg glemte den derhjemme. Ej, hvor træls. Hvad spiller I? Vi spiller Uno. Ej, det ser mega hyggeligt ud. Kan jeg være med? Altså, du har ikke rigtig din telefon med, så... Okay. Er det mig efter? Ej, jeg synes, det er mig. Hun er pænt. When I wake up in the morning, love.